Ja, hej og velkommen til den her video. Vi skal lave sådan en SK8 her med Theo, Otto og Noah. Ja, og det er perfekt hver marts måned. Vi er på Jager, så let's go. Ja, det bliver fedt. Ja. Okay, vi skal lave en scoot, og det er SK8, og det er Theo og Otto her. Og ja, lad os prøve. Ja, I trækker scoot eller dæk. Eller den her. Okay, Den der alene starter. vi trækker scoot. Okay, vi trækker scoot. Otto starter. Okay. Jeg er sidst. Okay. Jeg er nummer 2, Otto starter. Okay. Lav finger igen på snart. Fint. Kom bare. Hvad sker der? Jeg sætter en rifle. Okay. Rifle, han går for. Og en sommer. Okay, fint nok. Du har ikke sådan der. Ja. Okay, godt nok. Ja. Bare kom. Den var lidt skægt. Jeg skal rebuild. Den er land, den der. Nu skal de så lave den. Så er det så Otto nu. Nu kommer der sol. Fuck, hvor irriterende. Yes, man. Det er fucking land, den der. Så er det så Noah. Sådan der. Den er der. Ja, den er der. Jeg ved ikke, var den der, eller var den der ikke? Var den der? Var den der? Ja. Okay, godt nok. Han bruger bare bolleteknikken. Bolleteknikken. Min tur. Ja, det er også tur. Jeg laver op. Nej, er det ikke Noahs tur? Nej, det er op. Nej, det er Archies tur. Okay. Jeg laver Benny Harlem flat. Okay. Og det er det der, hvor man kommer op, så har man en fod. Ja. Okay, godt nok. Og det med bolle. Nej, den er lang. Jeg vil gerne sige. Jeg tager bare bogstav. Jeg tager bogstav. Så bogstav. Jeg tager et S. Du tør ikke prøve, eller hvad? Nå, men jeg kan ikke. Nå, okay. Jamen, så er det fint. Nogen har S. Så er det dig, Theo. Ja. Jeg forsøger bare. Ja, okay. Godt nok. Nu har du SC. Jeg ved jeg ikke. Ja, jeg har Den er failet. Ja, det klager. Ja, Nora, hvad vil du lave? Nora, hvad vil du lave? Jeg vil lave en motherfucking whip. Bare hive den flat. Jeg kan ikke komme i tanke på noget. Okay, godt nok. Okay. For fanden. Ja, jeg fik den. Lige præcis. Okay, så følg mig igen. Og jeg har dejlige sko, hva'? Følg mig igen. Ja. Den er fucking fail. Hvad fanden? Sådan der. Jeg laver 180 to whip. 180 to whip. 280, okay. Så det vil sige 180 fakey whip. Ja, det vil sige sådan her. 180 fakey whip.
Okay, godt nok. Fint nok. Den er lidt sketchy. Han får en rebate, fordi den var lidt... Ja, det var lidt sketchy i den sidste 180, det vil jeg også lige sige. Du synger godt på det. Bare lidt teknik. Okay, kom bare, Theo. Kom så. Hello, wallride rip. Wallride rip. Er det catch? Er det catch? Er det catch? Jamen, det var mig, der fucking sagde det forkert. Det er ikke catch. Jeg går lige herned, fordi så kan jeg filme det. Det er ikke catch. Jeg har fucking zoom-kamera, så det er derfor. Kom bare! Kom bare! Den er land! Den er land! Det kan jeg se herfra. Så er det jo fucking andre mænd. Sådan. Jeg filmer nu. Jeg filmer nu, siger jeg. Den er land! Jeg filmer! Den er failet! No shit, Sherlock. Alexander, zoom ind på mig og sig noget. Hvad skal du sige? Er den i gang? Den er i gang, ja. Theo er ude, desværre. Yes. Det er Arthur og Noah, der er tilbage. Arti. Det er mit klonsnummer. Er det godt? Ja, den er i gang. Ja, det er Noahs tur, og Theo er røget ud, som vi hørte før. Så, bang. Godt. Og jeg sætter, så skal vi skal indenfor. Hvad sætter du? Jeg tager... Først for at gå på det der mini-rail. Jeg skal bare lige sige, at jeg er lort. Det der rail. Det der rail. Okay, godt nok. Men man kunne få det Noahs ryg med. Det står så meget skarpt her udenfor. Ja, den er i gang. Til sommer skal vi ja. Nå, Noah, nu står du. Kom med. Så er det din tur, Otto. Okay. Jeg sætter Benny Hansen ned på den der. Benny Hansen. Okay, godt nok. Så er vi klar. Otto Frese, han skal sætte den. Eller bare Otto, fordi nu er den anden Otto her ikke. Så kom bare. Har han sagt, han skal Ja, det er han. Ja, du sagde noget. Nej, lad være. Jo, han gjorde. Kom så. Ser du, det er det samme, eller hvad? Helt fedt. Helt flat. Godt nok. Så kan bare komme. Lidt. Sketchy. Den er land. Den er land, men den var lidt sketchy. Jeg laver det, jeg laver tail grab flyout. Men drenge, du kan godt lave de samme ting, som I gør. Ja, det ved jeg. Bare kom. Den er... Hvad sætter du? Bare to stall. Bare på stall. Det er mis. Er du fucking seriøs, mand? Det kan jeg jo ikke engang finde ud af. Det er vaniljeosten. Du laver alt. Hvad kom? Okay, jeg sætter det samme som før. Den grab flyout. Okay, godt nok. Fødderne vel? Det er bare sådan der, ikke? Ja. Kom igen. Og så. Nu skal vi se, fordi jeg laver sådan en video her.
Bob til moment.